pilen, eller hvad? Lasse. Eller mener du den her? Mener du på den røde, eller på pilen? Pilen. Men her skal jeg jo bare trykke på. Det er svært. Ej, hvor ej. Jesus. Så er det bare spare. Det. Jeg sparker selv et stykke her. Du kan vinde nu, Lasse. Du kan vinde nu. Hop. Tag det! Verdens største Lasse har vundet verdens største øl. Tillykke med sejren. Lasse, du spil? Ja. Slår min albue lige ned i knæ.